alle sammen en kort ting, før jeg begynder med den rigtige ting. Det her, det er Torden. Hej. Han er genert, men han er rigtig hurtig. Skal vi vise? Okay. Han vil godt kigge på jer, men han taler ikke meget. Nej, der er ikke. Det er til at kigge. Nå, fik vi vist den? Igen! Okay. Det er mig, der styrer den. Igen. Nej. Fint. Yeah. Jeg sagde nej. Og jeg sagde fint. Nej. Din skyld. Der troede I slapper. Nå. Husk at like, subscribe og kommentere, hvad I synes. Please. Hvis du ikke er en af mine familiemedlemmer, vil jeg meget gerne vide, hvis du subscriber til mig, så please kommenter det. Jeg skal nok holde kommentarerne åbne. Jeg beder dig for fuck's sake.